Velkommen til Københavnerliv, kulturkanalen, der guider københavnerne igennem byens mange kulturtilbud. Få inspiration til nye smagsoplevelser, kom med bag facaden på de seneste teaterforestillinger og med forrest i køen, når nye butikker åbner. Lad dig inspirere af kunst, film og foredrag. Københavnerliv giver dig det hele. For tredje år i træk bliver der julet i verdens ældste eksisterende forlystelsespark, Bakken. Jul på Bakken finder sted i weekenderne fra slut november til den 20. december, og her er det muligt for store som små at komme i julestemning med alt fra churros og varm kakao til Pjerrots juleshow. Jeg hedder Lene Alsgren. Jeg har været på Bakken de sidste 14 år som direktionssekretær, og så har jeg her de sidste par måneder også fået chancen med at være administrerende direktør i en periode, indtil vi har fundet den person, der skal besidde rollen fremadrettet. Det er jo egentlig ret åbenlyst, hvorfor vi holder jul på Bakken. Vi har de mest fantastiske rammer. Vi er verdens ældste forlystelsespark. Og så i al beskedenhed, så tror jeg også, vi er den forlystelsespark i verden, der har den aller smukkeste beliggenhed. Vi har nogle fantastiske rammer. Vi har skoven lige uden for vores hoveddør. Og det er jo magi i sig selv, og det er det ikke mindst til jul. Og så handler det jo selvfølgelig om, at vi vil gerne forretningsudvikle, nøjagtigt ligesom vores kolleger rundt omkring i landet. Og vi ved, at gæsterne, de ønsker sig endnu flere oplevelser på alle mulige tider af året. Og så er jul på Bakken blevet til. Jul på Bakken er varme og glæde. Det er stemning. Det er alle de mange julelys. Over 1000 juletræer. Det er vind i håret og sus i maven i forlystelserne. Det er ture i restauranterne og i barerne og få et glas varmt gløgg. Det er en femkamp med familien, hvor man kan se, hvem der er den skrappeste ude i de forskellige spil. Det er alle de oplevelser, man kan få herude i en stor dejlig kombination. Bakken har rigtig mange traditioner, fordi vi er verdens ældste. Vi er en forlystelsespark med selvstændige erhvervsdrivende, som alle sammen hver især har deres helt egen fortolkning af jul. Så derfor kan vi herude på Bakken byde noget helt særligt. Vi har lige så mange julevarianter herude, som man har rundt i de små hjem i Danmark. Så derfor er der noget til alle. Hvor finder man en bus fra London, som står herovre bag ved os, der er pyntet op til jul? Det gør man på Bakken. Vi har Oscars bøf, der ligger lige herovre på den anden side. Der har vi også jul på en helt anden måde. Vi har friluftsscenen, der er pakket ind i jul med Pjerrot, vores allesammens Pjerrot. Han kan også til jul. Vi har Danmarks største mistelten lige her bag ved os. Det er da magi. Vi kan det hele herude, og vi gør det gerne. Det særlige er jo magien alene med vores placering i Dyrehaven. Og så har vi nogle rigtig gode kort på hånden ud over det. Vi har nemlig også gratis entré. Og det er jo en ikke ubetydelig ting at have og give til vores gæster. Fordi man behøver jo ikke absolut at blive præsenteret med en regning allerede, når man står ved indgangen. Man kan gå en tur igennem Bakken og opleve magien, uden at man overhovedet behøver at have en krone på lommen. Og det er en kæmpe styrke. Jamen, det har traditionelt altid været sådan. Bakken har altid været en åben park. Og det er jo også sådan, at når Bakken ikke har åben, så bliver den jo, kan man sige, leveret tilbage til skoven og er egentlig bare en del af Dyrehaven. Så når vi ikke er åben, så er vi en del af Dyrehaven, og når vi så er åben, så er Dyrehaven en del af vores område, kan man sige. Jamen, altså, det er jo et kæmpestort stykke arbejde, og det går i gang, når vi har lukket efter efterårsferien, som jo også er en ny aktivitet, vi har fået på Bakken her inden for de senere år. Så går vi så småt i gang med forberedelserne og får fundet alle vores juleting frem og får hentet de mange juletræer og så videre. Og så er det ellers bare at smøge ærmerne op og gå i krig. Og det gælder jo både os, der er i AS Dyrehavsbakken, som er driftsselskabet bag bakken, men også alle de selvstændige forretningsdrivende herude, som jo også arbejder meget, meget hårdt på at gøre deres forretning fuldstændig klar til jul og give deres fortolkning af jul. De elsker det. De er rigtig, rigtig glade for det. Vi oplever alle sammen, at det er da netop det, vi skal på bakken. Vi har jo rammerne om nogen.
Vi har en skov, som er den smukkeste baggrund for jul. Det eneste, vi mangler ude i dyrehaven, det er lige lidt sne. Men det har vi så heldigvis på bakken. Så alle er rigtig glade for, at vi nu har fået den her mulighed for at holde jul på bakken. Og det er, hvad enten det er os på bakken, eller det er vores mange gæster. Det mærker vi tydeligt. Jeg vil kalde det hjertevarme og rum til at få lov til at udfolde sig. Der er plads til os alle sammen, ligegyldigt hvem vi er. Om vi er store eller små, tykke og tynde. Der er simpelthen plads til alle mennesker herude. Der er ingen, der ikke kan komme på bakken. Og det synes jeg, det er det, der gør bakken enormt stærk, også til jul. Altså gæsterne på bakken, de er utrolig glade for det, vi har skabt herude. Vi får fantastiske tilbagemeldinger, og vi har gæster, der kommer igen og igen, weekend efter weekend, fordi de synes, at lige det her lille skud jul, som man kan hente på vejen hjem fredag aften eller en søndag eftermiddag, det er utroligt givende. Vi oplever også, nu har vi jo udfordringer i år, kan man sige, men vi har oplevet de to seneste år masser af julefrokoster på en anden måde. Vi kan noget herude med nogle andre produkter, når man skal have julefrokost, end man kan andre steder. Så det giver sådan en dejlig helhedsoplevelse. Så jeg er sikker på, at jul på bakken, det er kommet for at blive. Jamen helt klart. Altså, udover at man nu kan få en Oscars bøf, så kan man jo altså også få en anden sandwich nu, fordi det er jul. Vi har i mange af vores forretninger, der er nogle af dem, der før var spil med bolde. Jamen, så er det måske en julemandssæk eller noget andet. Du kan finde alt er pakket ind i jul. Alt, hvad man overhovedet kan tænke jul ind i, har vi tænkt jul ind i. Hvis det står til os, så er jul på bakken bestemt noget, der er kommet for at blive. Jamen, det har været enormt spændende i år at finde ud af, hvordan vi skulle gebære os, og hvordan gæsterne de ville reagere på de udfordringer, der er for os alle sammen. Men vi oplever, at gæsterne gerne vil, og vi har jo højt til loftet og masser af plads, så derfor så kommer gæsterne. Og jeg oplever, at de er helt trygge under deres besøg. Så det er meget, meget dejligt at opleve. Jeg har jo rigtig mange medarbejdere, som har været her i rigtig mange år, og for hvem det er en livsstil at arbejde på bakken. Og de har selvfølgelig fået stjålet noget af deres vinterhi, kan man sige, men de er gået til det med krum hals og nyder også den oplevelse, det er at være en del af jul på bakken. Og så har vi jo rigtig mange unge mennesker, også studerende, som arbejder på bakken, og der er min oplevelse, at de er bare glade for, at de så har fået udvidet muligheder for også at lægge kræfter og tjene nogle ekstra penge her i efteråret til jul. Jamen, jeg synes jo, alle steder, hvor man kommer rundt, kan man se forskellen på sommer og vinter. Fordi vi emmer jo af jul. Og om det er som herovre i kænguruen med nissehuerne, eller det er rundt omkring med de andre forlystelser, hvor der bare er lys og juletræer, medarbejdere med nissehuer osv. osv. Der er jul alle steder. Om sommeren handler det jo meget om udelivet på en helt anden måde. Der sidder vi udenfor, fordi det vejret er forhåbentlig skønt i hvert fald. Her har vi revy, vi har en masse spændende forlystelser. Det har vi også om vinteren, men om sommeren, så er det nogle andre ting. Det er nogle andre ting, vi gerne vil opleve som besøgende i en forlystelsespark som vores. Når vi kommer her om vinteren, så er det nærværet og varmen og den her helt særlige ting, som jul jo er for os alle sammen, nemlig forbundet med masser af traditioner. Og vi har om nogen masser af traditioner på bakken, og det var heller ikke ret længe, så har vi også rigtig mange gode juletraditioner. Tankerne bag det at holde efterårsåbent og juleåbent er selvfølgelig at udnytte bakkens potentiale bedst muligt. Vi har et forlystelsesapparat, der her har stået tomt og lukket i 7 måneder om året, og det er jo dybest set lidt spild af ressourcer. Og vi vil selvfølgelig gerne udvikle vores forretning, og det er jo også helt i tråd med den turismestrategi, der er lavet, den nationale turismestrategi, der kom i 2016, at vi også byder ind med en masse nyt på bakken til glæde for turismen i Danmark. Og derfor så var det at kaste sig over netop efterårs
sæsonen og julesæsonen det eneste rigtige at gøre for os. Det er familien Danmark, det er det kærestepar, det er familier med børn, det er seniorer, det er nu ikke så meget i år, men i hvert fald i mindre grupper, firmaer, julefrokoster. Jamen det er ganske enkelt, det er hele familien Danmark, vi ser herude. Og det er skønt, at vi kan have en park, der kan favne så bredt. Der er jo ingen tvivl om, at covid fylder meget, også på bakken. Og vi har taget alle mulige og næsten også umulige forholdsregler for at gøre det sikkert for både vores medarbejdere og selvfølgelig også vores gæster at komme på bakken. Vi har heldigvis masser af pladser ude. Og vi har jo den fordel, at vi ikke er spærret inde af et hegn. Så man kan altid trække sig tilbage, hvis man synes, at det bliver for presset. Men vi har jo selvfølgelig alle de restriktioner, som man kender alle andre steder. Mundbind indendørs, mundbind i forlystelser, som måtte være under tag eller som er hurtigt kørende. Håndsprit i alle forretninger udenfor, og så der er, hvad der skal være, og vi passer godt på. Vi har absolut kun et ønske, det er, at vores gæster de kan færdes trygt og roligt på bakken. I disse tider, hvor vi slås med covid alle sammen, så har vi jo valgt at sige, at vi kan ikke sikkert og fornuftigt have forestillinger nede foran Pjerrets hus, nede på den lille scene, fordi vi ved, at både børn og barnlige sjæle, de elsker Pjerret. Og derfor så kan vi jo ikke stue så mange mennesker sammen dernede. Og der har vi så tænkt, at den store scene var et oplagt sted, fordi der kan være en masse mennesker, vi har hegnet ind, så der kan sidde en pæn portion gæster inde ved scenen og opleve Pjerret. Og Pjerret fylder heldigvis rigtig, rigtig meget på scenen, så han kan sagtens bære det. Det har han til fulde bevist. Ja, rigtig glædelig jul, sætter lige dig her. Det er Picasso, min lille hest, som jo også glæder sig til jul, så får den lidt ekstra havre. Rigtig hjertelig velkommen lige her nu, herude til jul på bakken. Hej, det er også godt. Og det blæser ikke så meget i dag, så mit navn det er som sagt Pjerret. Og så, hvad hedder du? Martin. Martin, velkommen. Hvad hedder du? Lena, hej, velkommen. Og hvad hedder du? Jette, prøv lige at se, hvor mange her. Vi gør noget helt andet. Jeg kommer for eksempel lige her rundt her, og så siger jeg hej alle sammen. Jeg hedder Pjerret. Så spørger jeg, hvad hedder du i? Så råber I jeres navn lige så højt I kan, lige op i julehimlen. Er I med på den? Så er Picasso, så gør vi det. Hej alle sammen. Jeg hedder Pjerret. Hvad hedder du? Ja, Pjerret! Sådan! Så svinger vi lige armen heroppe. Vi får lige det varme og siger juhu! Så her siger vi jihi! Så svømmer vi lige lidt. Ui! Så puster vi op i luften. Pjerret er jo gøjler af natur. Og vores juleshow handler jo egentlig bare lige præcis om Pjerret. Og Pjerrets måde at gøjle rundt på sin lidt skøre og barnagtige måde, som vi kender ham, også når vi har sommer på bakken. Der er egentlig ikke den store forskel, men det er krydret med de her små søde juleting. Nu er det blevet til nisser, han har på scenen. Der er vores allesammens julemand, som også kommer på besøg, og det er egentlig ganske nemt at skabe en kulisse omkring en figur som Pjerret, som er så fuld af kærlighed og varme, som lige netop bakkens Pjerret er det. Pappen siger må høre. Hvad siger vandhanen? Den siger drøb, og så ringer de voksne. Hallo, blikken slæder. Ja. Kan I sige som julemanden, må jeg høre? Var det dig, der sagde som julemand? Nej! Er det jer, der siger som julemand? Hej, hej! Glædelig jul! Hvem er det, der siger noget? Pjerret! Hvem er det? Det er julemanden, Pjerret! Ja! Pjerret, hvor skal du hen? Er det julemanden? Ja! Jeg tror ikke på julemanden. Pjerret! Ja.
Hvem er det? Hvor er du? Hvor er du sørens? Pjort! Ja, hvor er du? Jeg er her. Jeg tror ikke, jeg er lige bagefter dig, Pjort. Er julemanden her? Ja, ja, ja. Nej, Pjort! Nej, nej. Tror du på julemanden? Ja. Det gør jeg i hvert fald. Hej, Pjort. Nej! Og glædelig jul. Jeg er helt målløs. Ja, det kan jeg da godt forstå. Velkommen, julemand. Jo, tak. Jamen, skal vi ikke lige klappe af julemanden? Hej, hej! Og rigtig glædelig jul. Hej, julemand. Jamen, det er rigtig hjertelig velkommen til. Ja, tak skal du have, Pjort. Hvordan og hvorfor kommer du sådan bare lige forbi? Jamen, i dag, der er jeg jo lige kommet forbi, for der er jo fat i sne, Pjort. Og så er der jo skattejagt i dag. Er der skattejagt? Ja, har du ikke set, der er kommet i den nye film, der hedder Kruds? Kender I den, børn? Er der ikke nogen, der kender den? Ja. Vil det sige, at er der nogen, der har været med til skattejagt i dag? Der er måske ikke nogen, der har været med. Ja. Nå, jamen, hvad gør vi så? Er der ikke en, der har været med til skattejagt? Er der nogen derude? Har du været med til skattejagt? Hvis der er en. Ja, så kom her. Kom herop. Ja. Kom herop. Nå, det var da dejligt at se. Nej. Hvorfor har jamen, det er fordi, jeg har, hvis de har gættet konkurrencen, så har jeg jo en præmie med, Pjort. Uha, der er præmier? Ja. Hvor blev den lille af? Den lille kom. Ja, her. Kom du bare, min ven. Hej, julemand. Hej, min ven. Hej. Hej. Nå, vi må nej, lige se. Nej, er altså mange i dag. Jamen, så må vi finde ud af, jeg har et her. Ja. Jamen, hold da op. Ja. Hej med jer. Nu skal vi lige høre. Hvis du kommer hen her til scenen, og... Goddag, Pia. Hvad hedder du, Jørgen? Var Niels? Ja. Hvad hedder du? Hallo, Flo. Så kommer der en mikrofon. Flo. Hvad hedder du? Merle. Nå, det var fint. Er det Merle? Ja, velkommen. Nej, helt smuk navn. Så skal vi høre, om I har fundet rigtigt, for jeg har noget, der hedder flomme, smækærpe, skærf og rem. Har I nogle numre? Jeg er fuld af numre. Nummer 1, ja. Flomme. Det er rigtigt. Fantastisk. Ja, der er dygtig. Ja. Ja. Smækabe nummer 3. Smækabe nummer 3. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja. Skærf nummer 3. Skærf nummer 3. Den er god. Så kan jeg spinde. Hvad har du så? Ræb nummer 3. Hvor er det altså flot. Så skal du bare se her, min ven. Så dykker jeg ned i sækken. Jamen, julemand, du er da fuld af gaver, det må jeg sige. Kan du bare se her, min ven. Hvad har du? Nej. Se, hvad jeg har til dig. Så kan Pjort lige række ned til dig, ikke også? Vil fejse, værsgo. Tillykke. Nej, hvor er det rigtig helt. God glæde i jul. Skal vi ikke give en hånd? Jo, vi gør det. Ja, det gør vi da. Nej, hvor var hun så dygtig. Er der tre andre, der også har været med til skattegang? I kommer også lige herop lynhurtigt. Ja. Jeg kan sikkert bare kravle over. Ja. Så får I hjælp til at kravle tilbage. Er der ikke nogen? Der var en. Hvor er hun ind? Nå. Ja, jeg tror altså ikke, der er det tager nogen. Jeg til lidt tid her. Jeg kan altså ikke se. Jeg kan ikke se nogen. Nej. Nu skal I se her, vi gør det, at efter forestillingen til tre af jer, så kommer I op til Pjort og til julemanden. Ja. Så har vi en trøstepræmie til de første tre, der har været på skattejagt, der kommer op. Men først efter forestillingen. Er I med på det? Ja! Den er god, men jeg kan godt sige, at det er typisk, at nogen får gaver. Jeg får aldrig julegaver, julemand. Jo, Pjort, det gør du det. Jeg har da taget en gave med til dig i dag. Ja, så skal man skrive en ønskeseddel. Har I skrevet i ønskesedler? Ja, det gør jeg. Jeg har ikke skrevet. Nej, men Pjort, nu skal du bare se. Det er jo den anden søndag i advent i dag, Pjort. Ja, den anden søndag i advent, ikke? Alle får julegaver og adventsgaver. Jeg har jo taget en stor og fin gave. Har I fået noget i sokken i dag? Ja, det har jeg. Men Pjort, han har ikke sådan en stor sok, så sådan en kan være i, vel? Hvad er det? Se, Pjort, hvad jeg har taget med til dig. Er det til mig? Ja, det er ved den søde risengrød, det er. Er det en gave? Ja, vær så god, min ven. Skal jeg pakke den op til juleaften? Ja, du må gerne pakke den op i dag. I dag? Jeg venter. Jeg venter. Venter du? Jamen, jeg kender det. I kan også godt vente med at pakke en gave op. Er det ikke rigtigt? Ah, men der er jeg meget standhaftig, men hør, julemand. Ja, min ven. Jeg vil sige tak for gaven. Jeg ved jo ikke, hvad det er. Men denne her, det er en fisk. Kan du give den til nissen?
Jo, det kan det være. Ja, jeg kan ikke fange nissen. Han fiser. Ja, han er også travlt. Men hvis du vil give den her til nissen. Jamen, det vil jeg da rigtig gerne. Og bare sige til ham, at den hedder Viggo. Ja, det er Viggo. Ja, den er god. Nej, ja, nu må den ikke smutte. Nej. Men tak. Julemand, giv ham en hånd. Kan I have det rigtig godt? Julemand, glædelig jul. Jeg skal lige spørge dig om noget. Ja. Hvordan er du kommet her? Jamen, jeg er da lige ude med kanen og prøveflyve nu, når der er kommet sne på dyrefronten. Nå, jamen, hvad hedder hesten foran kanen? Hestene, Pjerrot. Er det ikke heste? Nej, det er jo den søde risengrød, de ikke er. Nej, det er rensdyr, Pjerrot. Hvad hedder de så? Der er jo danser og springer, og konge og komet, og smukke og amur, og så er der lyn og torden, og så er der den allerførste Rudolf med den røde tud. Nå, jeg kender du den om Rudolf. Han var et gammel rensdyr. Sådan, jamen, så ved vi det. Ja. Så må du hellere se at spille. Jamen, Pjerrot underholder jo i princippet alle. Han er jo først og fremmest børnenes Pjerrot. Men der er jo ingen tvivl om, at med hans underfundigheder, så ligger der også lidt i det til os voksne med et lille barnehjerte. Så vi kan indimellem også smile lidt af nogle af de ting, de siger. Måske af andre årsager end børnene, men det gør det jo ikke mindre givende. Så han underholder os alle sammen. Nogle julegodter i den. Jeg har en, den er der huller i, så alt er røget ud. Tak, julemand! Tak! Jeg lægger dig her, sådan. Nej, tænk, at jeg har fået en sok. Prøv lige at se her. Prøv lige at se. Hvad er det? Et shippetov? Ja! Skal jeg bruge det til det? Ja! Skal Pjerrot shippe? Ja! Nej! Ja! Nej! Jo. Nå ja. Nu skal I høre her. Jeg skal nok forsøge. Så jeg prøver nu. I tæller til tre, og siger hop. Så skal vi. En gang til. Ha! Ja! Nej. Vi prøver igen. Nej, prøv at se, der er knuder på. Er det ikke irriterende? Har jeres shippetov knuder på? Nej. Ved I hvad, så tryller jeg dem bare væk, for det kan jeg godt. Nu skal I bare se her. Ja, det tror jeg i hvert fald. Jeg tror det, jeg mener. Her kommer der en rigtig sulten tryllehat. Rap, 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 rap. Og den spiser og tryller knuden væk. Så kommer den. Nej, prøv at se derovre! Ja, det er nissen. Det var ham ikke. Sådan. Nu har jeg tryllet knuderne væk. Hvem siger nej? Hvor er de henne? Har de ikke tryllet væk? Fortæl mig så, hvor er de henne? Okay. Har jeg nogen knude i denne her hånd? Har jeg nogen knude i den anden hånd? Hvad så? Hvor er... Skal jeg vise begge hænder på en gang? Har jeg nogen knude her? Hvor er de så hen? Nej, hvor er jeg dygtig! Jeg har tryllet knuderne tilbage igen! Hvem buer? Nej. Ja, men... Nej, nu ved jeg hvorfor. Det er for... Hør her, jeg har en tryllelyd. Vil hjælp med det, så skal jeg nok trylle den væk. Prøv lige at sige alle sammen. Den her, det er en irriterende tryllelyd, men den er god. Prøv at sige, også jer udenfor. Alle sammen på en gang. Godt, så tryller vi. 1, 2, træsko. Så skal vi have tryllestøv. Sådan. Er der nogen knude her? Det var ikke så godt. Den er ikke helt væk. Prøv lige at sige bibelikop. Tak, så er den væk. Så er den første knude tryllet væk. Så skal vi... Det var heller ikke så godt. Jeg tror bare... Prøv at sige pubbelipup. I gode, så er den tryllet væk. Sådan, dan, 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 dan. Vil I også se, hvad jeg har inde i hænderne?
Down, da, da, down, da, da, da. Ja, så behøver Pjarvel ikke også at shippe, vel? Nej! Nej! Jo, jo. Ja, det gør vi i morgen, så kan du komme. Nu skal I bare se her. Jeg forsøger, jeg ved ikke, vil I virkelig gerne se Pjarvel shippe? Fint! Luk øjnene alle sammen. Nej. Okay, tæller ind til 10. Nej, vi starter samtidig. Det bliver, jeg vil ikke nu. 1. 2. Ej. Jeg må tage en gang til. 1. 2. Jamen, Pjerret har været på bakken i over 200 år. Så han er en meget, meget vigtig figur for bakken. Alle kender bakkens Pjerret. Og han har jo næsten altid været her, og han vil også blive ved med at være her i fremtiden. Ja, bag den hvide måne har jeg noget helt, noget der passer lidt til julen, og det kender I godt. Nu skal I se, jeg har også en grøn boks her. Duk, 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 duk. Uh-huh. Nu skal I høre, her bag den hvide måne, der har jeg en hvid nisse. Kan I se den? Og herover bag den sorte måne, der har jeg den sorte nisse. Nu skal jeg trylle denne her sorte nisse over i denne boks, og den hvide nisse derover. Kan I sige havkat? Godt, så kører vi. Hokus pokus, filihankat, hundkat. Rigtig fint. Hokus pokus, filihankat, hundkat. Sådan. Ja, nu er den sorte nisse herover, og her er den hvide nisse. Vi oplever, at publikum er rigtig glade for det. Vi kan jo høre de begejstrede stemmer blandt børnene. Vi kan høre, da jeg gik herop tidligere, gik jeg lige bag ved en mor og et lille barn, som var lidt sent på den. Og barnet sagde, ej mor, nu må du komme, fordi Pjerret er begyndt. Så det er, altså, det er børnenes eje. Pjerret er børnens. Og det må jeg sige, det var sådan nogle af de ting, der også fik mig til at tænke, okay, Pjerret, han hører til, og han er vigtig. Nu bliver det rigtig, rigtig svært. Nu skal vi trylle dem tilbage igen. Hokus pokus, filihankat, hundkat. Det er godt. Hokus pokus, filihankat, hundkat. Sådan. Nu er jeg spændt på, om er den hvide nisse kommet tilbage? Uh-huh. Og er den sorte nisse kommet her tilbage? Nu skal I holde rigtig godt øje. Nu skal I bare se. Nu sætter vi den grønne boks der, og så nærmer den her, så er det lidt lettere for mig. Sådan. Nu tryller jeg sådan, så den sorte bliver herover, og den hvide nisse kommer herover. Den klarer jeg selv. Koncentration. Må jeg bede om største mulig stillhed. Ej, sikkel, ej, sikkel, ham, tam, tam, kille, mille, bang, sik, kuk, sik, gang, sik, es, rum, pyt. Oh, do, ding, mamma, foot the fing, mamma, ding, dong, ding. Sådan. Nu er den sorte nisse kommet herover. Så er det spændende, om den hvide nisse er kommet herover. Og ved I hvad, nu skal jeg trylle dem tilbage igen. Sådan kan jeg blive ved. Hva? Er børn? Hvad siger du, jeg har? Har jeg bare vendt dem om? Nå, ja, det kender jeg ikke noget til, men så... I synes, jeg snyder! Nu bliver jeg helt... Men okay, så siger vi det. Så vender jeg dem om, men så må jeg lige prøve lige alle sammen at puste op i luften. Så har jeg fanget det, putter det ind i hjertet, duk, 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 ned til nisserne. Til juleshowet kunne man jo tydeligt fornemme, at der er rigtig god plads på pladserne,
Og det er jo ganske enkelt en covid-foranstaltning, vi har gjort. Vi har signet, eller har hegnet hele arealet ind, og så har vi besluttet, at der må være et antal gæster inden for indhegningen, som faktisk ligger væsentligt under det antal gæster, der ifølge reglerne må være, sådan så alle, som sidder derinde, kan føle sig helt sikre på, at der i hvert fald ikke er nogen smittefare derinde. Sidste år havde vi jo forestillinger op i revyteltet, der havde vi Ørkenens Sønner herude på bakken med kæmpe, kæmpe succes. Men desværre, igen, så har covid jo spændt gevaldigt ben for al den slags fornøjelser i år. Så der er desværre ikke nogen forestillinger. Vi skulle have haft Nissebanden. Det er så udsat til 21, og nu har vi jo store forhåbninger om, at alting det kommer nogenlunde tilbage til det gamle i 2021. Så vi også kan præsentere Nissebanden på bakken til jul. Bakken holder åben fredag til søndag her i juletiden, og det er et bevidst valg. Vi skal også finde det rigtige sted at starte. Og så har det været oplagt at starte med weekenden. Det er der gæsterne de har fri og har tid til at komme og nyde det, vi kan byde dem. Og i hverdagene, der er det lidt sværere, fordi der går vi jo på arbejde og i skole og så videre. Så det er simpelthen et sted at starte. Og om det med tiden udvikler sig til mere, det må fremtiden vise. Forhåbentlig. Så lukker vi ned, og der kan man igen sige, at jamen, det er den 20. december i år, og på sigt, hvem ved, hvad tiden den måtte bringe, om vi skal have juledagene med os, og måske også dagene efter jul op til nytår med. Det er også en mulighed. Men som sagt, så skal vi jo starte et sted. Og det har vi gjort. Hvad ser jeg her? Der er rigtig mange, både ældre og yngre missekatte her. Hvad? Hold da op. Kan I sige miau, miau? Hunde, hu, hu! Ja, I vil ældre det. Hu, hu! Miau, miau! Nu begynder det at køre. Ved I, hvad vi gør? Vi laver et lille musikalsk klang. Jeg spiller på mit lille horn her, så spiller jeg. Og når jeg er færdig, så siger alle hundene først. Er I med? Altså, der er jo nogle ældre hunde dernede, de kan godt sige. Vi prøver lige at gætte ellers, det er meget fint, det er på vej. Vi prøver igen. Sådan, kattene! Hold da op! Nå, der må hundene kigge andet lidt højere der. Hold da op! Mine ambitioner for bakken er jo egentlig, at vi vedblivende skal være hele Danmarks forlystelsespark. Altså den park i Danmark, som alle kan relatere sig til, hvad enten det er sommer, efterår eller jul. Og jeg ser ikke nødvendigvis, at bakken skal holde åben 24/7, 365 dage om året. Men at vi har de her muligheder for at gribe de sæsoner, der er naturligt, hvor folk gerne vil være sammen og hygge og nyde de her fælles oplevelser. Og det er jo typisk netop sommer, efterår og jul. Og det er egentlig ambitionen, det er vedblivende at kunne skabe de oplevelser. Altså, nu har vi jo fået to store opgaver, som hedder netop efterår og jul, som vi jo stadigvæk udvikler på, og på at få gjort endnu bedre. Og jeg er ikke i tvivl om, at de gæster, der er kommet i de, nu er det tredje år i år, men i de år, vi foreløbig har haft, de kan se, at vi, der kommer lidt mere til hvert år, og at vi bliver lidt mere skarpe på at få gjort det helt rigtigt. Og det vil enten det er ude på gaderne og i stræderne, eller det er inde i forretningerne. Så vi arbejder stadigvæk på det. Bakken er bakken, og bakken det er hele Danmarks forlystelsespark.